Nej, det er med, det er Lars og mor. Nej. Vælg en gang. Jeg tager hen. Hvad var der i? Mayo. Nej. Der var mayo i. Hvad var der med i? Kippers. Stik. Siltsaft. Tilskab. Og snapper. Ikke at forglemme. Hey. Ej, det er da klart, den der. Vi skal lige have til Larsens ansigtsudtryk. Det er nu, når Drik. Ej, jeg glemte noget. Nej, han har glemt. Han glemte øje. Ej, man fik mayo-klumpen med det. Det er helt mere. Det er det første, der kommer ud af halsen, det er mayo-klumpen. Det der med det først kæmpe. Næste gang, så skal vi sige... Det var svedetur. Det er jo slet ikke en Thor-sejr, siger